tager lige efter den. Tager lige lidt til Foran, bag. bagbord. Bagbord. Nej. Du kan ikke bakke derhen. Nej, for helvede. Sæt den fremad, Gia. Tryk lige standby på autopiloten her. Kom nu. Det er ikke nogen lille test af. Jeg mærker, at han ryster på hovedet. Ja. Lidt bagbord, en lille smule bagbord. Og så i hvert fald en krog, måske også reservekrogen. Jeg tager en krog ad gangen. Det er godt. Hvad nu? Hvor går den hen? Ja, en lille smule styrbord. Styrbord. Ja. Jeg prøver bare lige der. Jeg tager et kort øjeblik. Bremsen er bare totalt blokket. Vi skal lige bakke. Nej, en lille smule bare fremad. Sæt den vej, ja. Ja, det er fint, Svend. Det er fint. Ja, nu fra det. Dybt det her der. 12,9 og den er flad. Ja, det er fint. Fuck, den er ikke lille. Den står bare stille. Kom nu. Ja, så. Kig dig nu, mand. Ja. Kom nu. Ej, man står stille. Kom nu. Oppe. Kom nu en gang til. Ej, fuck you. Jeg kan ikke se, hvor den går hen. Nej, det er fint nok. Så lige stangerne med. Ja, det er det. Alt væk, hvad der var kvist i kommer nu, den kommer rimelig frisk. Hvad skal jeg nu? Jeg skal ikke så knap igen, det går ikke fra, og det er det her. Det her. Bagbord, bagbord. Ja, det er fint. Sange film hernede, Frank. Hvad er det, film? Ja. Fik du det før, Peter? Ja. Jeg har kræftet mig sidde. Jeg kan godt se det. Hele jiggen sidder ude på den anden side af munden. Jeg går den kun sidder i 20 kron, du. Og skal vi altså være vakse ved havelån, ikke? Ja. Og det er så godt nok nylonlinjen der, jeg fik sat på. Nøj, hvor er den stærk. Det er dejligt. Sindssygt, mand. Der var du altså lidt nemmere ved det i går. Hvad ro skal du have? Jeg fik også lidt pind. Ja. Snor den ud over, så du ikke får den under maven eller noget. Du ikke kan læse den branden? Nej, det er fint nok. Har du gået tilbage, når det er? Ej, nu vender den anden vej. Ej. Jeg laver den garanteret igen, så nu drejer den rundt der. Er du der så?
tager lige lidt herud, og så prøver at vende den rundt. Det er lidt væk. Så er det kun 10 kroner eller hvad? Så fremad igen. Så styrbord en gang. Så fremad. Ja, nu kommer den rigtig. Ja, så lidt fremad. Der er noget på bort i gang. Så det der, så vender lige rundt der. Prøv at slet. Ja, yes, super mand. Prøv at holde lidt ud på bunden. Stadigvæk ikke, så du kan sige så for meget. Hold det. Fuck, den var stærk, mand! Fars favorit. 3 største flynder. Silikon. Sunrise. Ja. Du skal have vinger over mod dig. Ja, meget. Sådan der. Så. Meget længere. Så skal du næsten hænge der.